Jeg vil bare høre, hvad I gjorde for at komme ind på universitetet. Jeg tog mig sammen i gymnasiet. Jeg prøvede at gøre det godt. Og det var ren interesse. Jeg ville gerne forstå tingene. Og det gjorde så, at jeg fik et snit, hvor jeg kunne komme ind på den uddannelse, som jeg synes var rigtig godt for mig. Så jeg tog mig sammen på gymnasiet.